skal nok galopere lidt. Hej Annette. Hej Jesper. Det er så fint. Ja, og du også. Ja, den har bissen. De andre hakker lidt. Jeg sover godt, vil jeg sige. Nej, det har han faktisk ikke. Nej. Jeg så jo sikker på, at du fik din søvn. Det er også meget sovemedicin på, tror jeg. Hej Svend, Søren, du kommer over. Bare slå lige din mave. Bare slå. Har lige ansigt. Du ser også godt ud. Så tak for det. Vi mangler bare briller og stol. Er det første runde? Jo, det er det faktisk. Hvad siger tiden? Nej.